Rundrejsen startede i Dublin og gik rundt på øen som vist på kortet. Så vi kastede os ud i Dublins trafik fra morgenstunden sammen med en lokal guide. Vi kørte forbi toldhuset, som nu er Miljøministerium. On our right hand side we have a beautiful building going back to our colonial past called the Customs House, and on top we have the Statue of Commerce, and you see the unicorn, the harp and the lion. Now the unicorn represents Scotland, the lion represents England, the crown represents England, and in the middle is the harp. Vi kørte langs floden Liffey, hvor vikingerne sejlede opad i 800-tallet og grundlagde Dublin. Fra 1845 til 1849 var der hungersnød i Irland, da kartoflerne blev angrebet af en ægsporesvamp. Mange irere emigrerede til Amerika. Statuerne her er lavet til minde om hungersnøden. Her er Halfpennybroen. Den er navngivet efter den pris, det kostede at krydse floden. Den afløste nogle faldefærdige færger. Og her ser vi Harpebroen. Harpen er symbolet for Irland, hvor løven er England, og enhjørningen er Skotland. Kongresbygningen her har plads til 8.000 personer. Trinity College er et universitet, som blev grundlagt i 1592 af dronning Elizabeth den første af England, og dengang modtog det kun protestantiske studerende. Området er 190.000 kvadratmeter stort, og der er boliger til 700 studerende. Book of Kells er en flot illustreret bog med de fire evangelier fra det Nye Testamente. Den er skrevet på latin af keltiske munke i 800-tallet og er lavet af pergament. Det er kalveskind, der har gennemgået en særlig behandling. Vi måtte ikke fotografere selve bogen, men måtte nøjes med plakater lavet ud fra den og andre bøger. Vi fortsatte videre op til Irlands Nationalbibliotek, Library of Trinity College. Det skal have et eksemplar af alt, hvad der udgives i landet. I salen her er der 200.000 bøger. Molly Malone er kendt som en ung, smuk pige, der solgte fisk og skaldyr fra sin trækvogn, og som døde af en feber, som ingen kunne kurere. Der er også en teori om, at hun var prostitueret om natten. Men der er næppe tale om en historisk person. She was a fishmonger. Shirt was a wonder. But so was her father and her mother before. They both wheeled their barrows to the streets, broad and narrow, crying cockles and mussels. Alive, alive, oh everybody, alive, alive, oh, alive, alive, oh, crying cockles and mussels, alive, alive, oh. Molly tiltrækker både tiggere og musikanter. I dette fine kvarter prøver beboerne at skille sig ud fra mængden ved at have særligt flotte fordøre med specielle dørhamre. Christchurch er Dublins største kirke. Den blev grundlagt i ca. år 1030 af vikingen Sigtryg Silkeskæg. I 1562 væltede sydmuren og taget,
Den nordlige mur blev dog reddet, men heller 45 cm udad. Kirkens krypt er den største i Irland og rummer en udstilling af sølvtøj og meget andet. Og så er der mulighed for, at man kan klæde sig ud i middelaldertøj. I nærheden ligger Dublinia-museet, hvor der blandt andet er en vikingeudstilling. I Dublin er der fundet hele 81 vikingegrave, det største antal uden for Skandinavien. Vikingerne tog ikke kun kostbarheder, men også kvinder og børn. Om aftenen var vi til irsk aften på det nærliggende Arlington Hotel. Næste dag gik turen nordpå til Hill of Tara, et kongesæde fra den hedenske tid. Det stammer tilbage fra 4.000 år før Kristus. Det siges at have været kongesæde for 142 konger. Det blev betragtet som gudernes hellige boplads, og det har været begravelsesplads. Vi krydser øen og kom til Galway, Irlands tredje største by. Gågaden samler mange mennesker, herunder musikere og artister. Thank you.
That's all right, don't worry. It's a double. Lift twice in the air. That's right. No one's really impressed with this one in Ireland. I found in Ireland you gotta give them the triple. This is how they juggle in Texas. Rundt om byen var der i gamle dage en bymur, resterne ses her. Den blev bygget i 1584 som forsvar, og en del af den kaldes den spanske bue på grund af en stor handel med Spanien. Galway Cathedral er en ret ny katolsk kirke. Den blev indviet i 1965. Den katolske tro fylder meget i Irland, også for skolerne. De fleste er katolske, et mindretal er protestantiske. Dagen efter skulle vi besøge den største af Aran-øerne. Vi sejlede fra en havn vest for Galway. Man kan komme rundt på øen i hestevogn, eller som vi gjorde, i minibusser. Som overalt i Irland er der mange stengærder på øen. Og så er der en del nye huse, hvor alt byggemateriale skal sejles over til øen. Det gælder også sten. Øens sten er fredet, de må ikke bruges. Now, to the right of us, these are memorials. These are for fishermen lost at sea. They put them up in the 18th century. Up on top is a lighthouse for ships. Her er de syv kirker, et gammelt klostersæde og et center for pilgrimme. På trods af navnet er der nu kun rester af to kirker på stedet. På murene kan man se bregnerne rejedeløv og hjortetunge. Her er øens idylliske torv med gode tilbud til de mange turister. Når du bor på et normalt, så bruger du også en dedikeret smyg. Idyllen er dog ikke ført hele vejen rundt. Fra torvet gik vi hen til øens største seværdighed, Don Oangasa, som var et forhistorisk fort omkranset af flere sæt stenmure. Det kan føres tilbage til 2500 år før vores tidsregning og er på UNESCO's verdensarvsliste. Her kan man se, hvorledes antallet af mure er blevet udvidet op gennem historien.
For at se det hele skulle man op af flere sæt trapper. De slidte sten her viser, hvor mange turister, der besøger stedet. Langs vejen voksede der vilde fuchsiaer, dem så vi mange af i Irland. Der var også orkideen horndrager. Her er det blodrød storkenæb og kattehale. Dem så vi også mange andre steder. Efter endnu en kirkeruin var vi klar til at tage afsked med øen. Næste dag gik turen videre mod nationalparken Burren og Cliffs of Moher. Burren er 250 kvadratkilometer stort område med klipper, der er afrundet af vand og gletsjere, og her findes mange sjældne blomster, herunder 23 orkidéarter. Her er det rybelyng, også kaldet dryas. Udover blodrød storkenæb har vi her kødfarvet gøgeurt. Klasekortlæbe tilhører læbeblomstfamilien. Cliffs of Moher strækker sig over ca. 14 km langs vestkysten af Irland. Det rejser sig 120 meter over havet og får årligt besøg af næsten 1,5 millioner turister. Det er ikke så sært, at der sidder en del musikere og spiller langs stierne. Den måde at skaffe sig penge på kaldes busking og er både lovligt og anerkendt ved Cliffs of Moher.
For at komme til vores nye hotel i Trelee, skulle vi krydse Shannonfloden, der munder ud i en bred fjord. Efter en tids søgning fandt vi om aftenen en pub, der spillede traditionel irsk musik. Vi må have skilt os ud fra mængden, for der blev spurgt om, hvor vi kom fra. Til ære for os spillede de The Wild Rover. Næste dag stod den på Ring of Kerry, en meget flot rundtur på halvøen Iverac. Ved et af stoppene så vi irsk lyng, en slags klokkelyng. I byen Cashereen er kirken opkaldt efter Irlands frihedshelt i kampen mod englænderne Daniel O'Connell. Længere fremme stansede vi i Waterville, der var Charlie Chaplins foretrukne ferieby. Det er lettere at holde ged end hund. Den skal jo ikke fodres. Man kan blot lade den græsse. Tilbage i Trelee besøgte vi poppen igen. De nye musikere kunne også spille The Wild Rover. Dagen efter besøgte vi Rock of Cashel fra 400-tallet, hvor der var en fæstning og en kongeborg.
I 1100-tallet blev det til en kirke. Tårnet er 28 meter højt. Det er meget velbevaret og stammer fra 1100-tallet. Ved adgangsvejen sad der en musiker, en bosker med sækkepibe. Videre mod Glendalough, der er kendt i Danmark, fordi træet til vikingeskibet Skuldelev 2 kom herfra. I dalen er der et klosterkompleks fra 500-tallet. Allerede dengang blev Irland kristnet. De fleste af de bevarede bygninger stammer fra perioden fra 900-tallet til 1100-tallet. Det 30 meter høje tårn blev både brugt til udkigspunkt og som klokketårn. They came from like window section. So from this they can know the word building, recycling, reusing. Man kan stadig blive begravet på kirkegården. Vores sidste hotel ligger i Newtown Mount Kennedy. Vi forvildede os ind i en privat park med dette store cedertræ. Irsk design er måske ikke lige det, der sælger flest billetter i Danmark. Her er en hest, som er brugt som lampefod. Overalt i Irland er skiltene tosprogede. De er dels på engelsk og dels på irsk. Irsk kaldes også for gælisk og tales mest ude mod vest i nærheden af Galway. I byerne ser man et utal af skorstene. Hvert rum havde sit eget fyr. Nu har de fleste huse centralvarme, så skorstenene gror til. Men gad vide, om de har fjernvarme. Vi slutter af med at høre The Wild Rover en gang til. She answered.